Hej igen. Velkommen tilbage. Det er, vi skriver lørdag den 10. i kalenderen. Så husk at åbne jeres julekalender derhjemme. Og også åbne den øl, der kommer. Hvordan skal de åbne den, når de kun kan få den her? Hej. Velkommen. Det er, vi skriver lørdag den 10. I kalenderen. I aften, der kommer... Hej. Velkommen igen. Vi har live musik, som altid her fra lørdag på Bierstube. Det er Tuesday Trio, der kommer i aften kl. 20 og spiller op til fest, så kom vær med. Vi skal tilbage til Thisted. Vi skal have en Limfjords juleporter. 9,2%. Hvad kan man sige om den? Det er en Imperial Double Porter. Og der står her på bagsiden, anbefales ikke til gravide. Det forstår vi godt. Det kan jeg godt forstå. Altså det er skrevet i de gamle skrifter, at den er kompleks i mange ting. smag og fylde. Jamen, skål med glosen. Og skål derhjemme. Hold op. Ja, der er porter. Der er porter. Jeg synes faktisk ikke, den er så... voluminøs. Altså sådan... voluminøs. Voluminøs. Jeg forventede faktisk, det ville være mere kraftfuldt. Jeg havde forventet et tjærebad af min smagsløg. Og det fik jeg ikke. Men det er egentlig også fuldstændig ligegyldigt og underordnet, for jeg synes, den kan noget. Den kan rigtig meget. Men problemet er jo, at vi kan jo ikke lave alle gode gange tre. Vi kan ikke bare have sort på sort på sort. Altså, jeg synes, den har en tredje plads. Er det her, vi prøver? Jeg tænker, vi laver et byt op til tredjepladsen der. Ja. Og så er det der, vi står. Så er det der, vi er. Altså, vi skal også igen huske på. Her lørdag den 10. december. Det er jo vores holdninger, ikke alles. Ja, det er ikke. Vi kan ikke afspejle befolkningen. Vi bliver nødt til at kigge på os selv og hvad vi synes. Og så vil de komme og sige, hold kæft, hvor er I bare ingen smagsløg. I er uden smag, men det ved de jo faktisk godt. Ja. Vil produceren udsætte os for et eller andet åndssmag i dag? Tror du det? Jeg har min frygt. Ja. Jeg ved ikke, om I kan huske sidste lørdag. Overhovedet ikke. Svagt. Der havde vi jo lørdags lynpakkeleg. Nå, det er rigtigt. Så nu har vi to pakker i spil. Får du begge to, og du får en 6'er, så sender du kun en af dem videre. Ja, det er snaps. Jeg skal finde med pisse der. Nej, jeg sætter timeren på, og det er nu. Nej. Ja tak, du får en. Nu spiller vi så dårligt. Hvad hvis der er en, der ikke er udgivet? Det skal tjekkes. Der var den. Fuck. Yeah. Igen? Ja, for helvede. Og det må gerne ringe nu. Fucking ja, det må rigtig gerne ringe nu. Fuck! Hvorfor står du op? Fordi... Jeg skal ikke... Ja, tak! Men jeg har nerver på, for jeg kan... Der var det! Det er så vigtigt! Det er byens bedste arbejdsplads, det her. Ej, det er virkelig ikke heldigt. Ja. Jamen, tillykke for endnu en sejr. Jeg tænker, der står 5-1 nu. Åh, men du får to point for den. Ej, for helvede, det var 2. Åh, 6-1! Woo! Tak for i dag. Vi ses i morgen. Skål derude.